havde fornøjelsen af at skulle fortælle om en skovtekner i udvalget, og da Astrid ringede til mig for et halvt års tid siden, så sagde jeg bare ja. Men jeg har så siden gjort mig nogle overvejelser om, hvad det var for en historie, jeg skulle fortælle. Og jeg har kommet frem til, at jeg nok ikke skulle fortælle historien om Hede Danmark og skovbevoksning og tilvækstkurver og hvad vi ellers har bedrevet, men fortælle faktisk min personlige beretning og min familiens beretning, ikke fordi den specielt er interessant, men fordi jeg måske tror, at vi har været igennem nogle af de overvejelser og nogle af de problemstillinger, som familier, der rejser til udlandet og kommer igennem, og hvordan man får sin familie til at overleve i udlandet i en 10-årig periode. Jeg fortæller først lidt om baggrunden og det land, vi kommer til. Det er mig og min kones arbejdsliv. Så er der kaffe, og så fortæller jeg lidt om, hvordan vores hverdag har været derovre. Vi har 3 piger, hvordan deres ungdomsliv har formet sig, og til slut om, hvordan det har været, og hvordan det var at rejse hjem igen. Så det er det, det kommer til at handle om. Familien Lange Hansen hedder vi. Jeg hedder Lange Nielsen, og min kone hedder Høj Hansen. Og da vores børn ikke kunne komme til at hedde Lange og Høj, så blev vi til familien Lange Hansen. Og vi fik fra 1999 til 2012 den mulighed for at komme til at bo i Baltikum. Og hvem var vi? Ja, vi var 3 piger. Signe, Eline og Marie, og så min kone og jeg. Den yngste, de var 7, 9 og 11 år, da vi rejste over. Nej, det passer vist ikke. Så jeg sige 8, 10 og 12. Den mindste var lige gået i 1. klasse. Nummer 2, hun gik i 4. og Eline gik i 7. Så min år, de passer nok ikke. Min kone, hun var souschef inde i ungdomsskolen i Tinglev, og jeg er uddannet skovtekniker i 1978 fra skovskolen her. Har haft en karriere, kan man vel kalde det, i skovbruget, siden jeg var 16 år. Jeg kommer oprindeligt fra Nørre Nebel, eller voksede op i Vestjylland, det er min kone også. Og begyndte som 16-årig dagen efter min realeksamen, som jeg bestod ved nød og næppe, ude ved Klitplantør Himmelstrup ude i Blåbjerg Klitplantage. Dengang kunne man blive nulpitter, som vi blev kaldt. Man kunne komme ind som elev et år før man var gammel nok til at komme ind på uddannelse. Man skulle være 17 år, inden man kunne komme ind på uddannelse. Så jeg fik et år som nulpit-elev ude ved Klitvæsen engang. Kom så til Friesenborg, og Asme Kloster og så videre blev skovtekniker i 78. Der blev jeg ansat ved staten dengang som tekniker, og var i 4 år. Kom så til Fromsvær Plantage som skovfod. Den Fromsvær Plantage er en af de der midtjyske grosserplantager, som var købt af Mærelkaffe dengang. Han havde lige købt den, og vi havde jo kæmpe stormfald i efteråret 91 og i foråret 92. Så der lå 60.000 kubikmeter i en stak deroppe på et lille skovdistrikt på 750 hektar, så der blev jeg ansat som skovfod, som privat ansat skovfod under Hedeselskabet. Og det har jeg faktisk været siden. Under Hedeselskabet på nær lige en kort periode, hvor jeg arbejdede for et handelsselskab. Jeg har så siden været ved Hedeselskabet i forskellige job på skovfod og assistent på Fyn og Ægtved. Men kom i 88 til Sønderland til Rens Hedegaard. Og en af de sidste ansatte ved Hedeselskabet, som boede i tjenestebolig. Og der var jeg faktisk skovfod i et år, indtil jeg blev 42. Og så var vi en helt almindelig familie, ligesom alle andre, hvor børnene gik til optimist i Tønder, eller i Områ, og svømning i Tønder, og musikskole i Bøllup, og min kone arbejdede, og vi sad hver søndag og koordinerede kalenderne. Kan du hente i bukkestue og børnestue, og hvad det for noget, og vi kørte rundt med et bedre busselskab, og det var bare træt. Simpelthen, vi ville have tid til noget andet. Og så opstod muligheden for at komme til Letland. Hedeselskabet etablerede dengang var vi stadig Hedeselskabet, en afdeling i Letland, og den blev jeg tilbudt at komme over og starte op. Og det er der, historien starter. Vi boede der i Rens Hedegaard, i det sønderjyske, i en dejlig skovfodbolig, der lå helt ude ved grænsen, 700 meter fra grænsen. Og den største fordel var, at der var billig øl og vin, når man skulle hente dernede. Vi kendte toldere, så det var ikke sådan. De fik juletræer hver år, så det gik.
Vi flyttede så til Riga, ligger over ved Letland, i de 3 baltiske lande, det midterste baltiske land. Og Estland, Letland og Litauen, som jo i folks bevidsthed nærmest er et land, er jo 3 vidt forskellige lande, hvor Estland er det nordligste, som har meget stærk finsk tilknytning. Letland er i midten, og Litauen det sydligste, som nærmest har været polsk i en masse år. Og vi kendte intet til forholdet, vil jeg sige, intet overhovedet. Jeg blev på god hedsselskabsmanér udstyret med en firehjulstrækker, købt ind centralt op i Viborg på gule plader. Jeg måtte være i landet 24 timer, og det var jeg så. Og jeg beholdt også bilen 24 timer, for da jeg kom til Warszawa, blev jeg slået ned, og så blev bilen stjålet ud. Jeg var inde og tanke på en tankstation, så der røg den første bil. Jeg blev så arresteret i Warszawa og sad inde i en celle, og var sådan ikke særlig stolt. Jeg havde ingenting, de havde taget min mobiltelefon og alting. Heldigvis havde jeg en bror, der var på ambassaden. 8 timer, eller 6 eller 7 timer sad jeg i fængslet, der kunne ikke snakke med nogen. Så fik jeg en telefon, og fik jeg lov at ringe til den tyske ambassade. Men nu er jeg så rimelig god til tysk, fordi jeg har boet så tæt ved grænsen. Jeg kan så forklare, at de skulle ringe til Søren Lange, og så blev jeg frigivet. Det viste sig mange år senere opklarende. Det var faktisk politiet, der var med i den der ring. De stjal kun udenlandske biler på grænseplader, og især Mitsubishi Pajero. Så jeg var blevet fuldt hele vejen op fra grænsen til de 2 biler. Så. Nå, jeg kom videre. August 99 efter sommerferien, ankommer der så en lille familie. Jeg har været der et par uger i forvejen, jeg skal lov at finde noget at bo i. Og de lander med flyveren der, mine 3 piger. Og på god lettisk vis, så får de selvfølgelig en blomst. Og vi kører ud til den sted, hvor vi skal bo ude i Jormela, hvor jeg med meget besvær har fundet et hus, vi kunne bo i. Og det lå herinde af den her charmerende indkørsel der. Og så lå der faktisk et hus derinde bagved, som var renoveret sådan rimelig i vestlig stil. Og det fik vi lov at leje for den famøse sum af $2,000 om måneden. Det var jo faktisk rimelig mange penge, og vi kunne ikke få en kvittering. Fordi det brugte man sgu ikke rigtigt derovre. Så der var selvfølgelig mange forhandlinger frem og tilbage. Det var mit kontor. Jeg havde fået en PC med og en fax derover. Og det var det eneste møbler, jeg havde, fordi jeg var kommet med flyveren, og vores flyttelæs var selvfølgelig pakket ned undervejs. Og så fik jeg købt et fjernsyn, da pigerne kom, for et eller andet skulle de jo lave. Og Marie, hun havde nogle Anders Sandblad med derhjemmefra, hun kunne sidde og kigge på, så hun syntes det var helt fint. Og så fik vi den første ansat. Det var en Satniaks. Det er sådan i Østeuropa, der har man pligt til hver morgen at feje fortoget. Og der havde hver lodsejerske, eller hvad skal man sige, hver husejer havde pligt til at have en ansatte, som kunne gøre rent. Og den der dejlige kone der, hun fik 1 lat om ugen, det er altså 10 kroner om ugen, og så stillede hun hver morgen og fejede vores fortog der, og det levede hun faktisk af. Hvad jeg siden opdagede, det var, at de der Satniaks, de var i russisk tid ofte meget veluddannede folk, fordi de var en form for dissidenter. Vi fik siden en, som havde undervist i filosofi på universitetet, men gjorde sig ud til bens. Så det eneste job, de kunne få tilbage, det var gadefejre. Så pludselig kunne man møde sådan i det der land, ellers nogen, der ikke kunne anden russisk, og lidt nogen, der talte engelsk, eller fransk, eller tysk. Men det var faktisk vores første ansat der. Heldigvis var det august, og der var en fed strand lige udenfor i Jormela, så tiden gik jo også med noget andet noget. Så kom vores flyttelæs. Det tog kun 36 dage at få det gennem tolden. Og jeg var hver dag i tolden derude. Dengang var det uden for EU, så vi skulle selvfølgelig betale moms af alt det der flyttegods, vi skulle ind, og vi skulle forhandle, og vi skulle dit og dat. Kort og godt, der skulle nogle penge på bordet, og det ville vi ikke. Vi ville simpelthen ikke betale. Så det tog rigtig lang tid. Det tog 36 dage, før vi fik frigivet vores møbler og vores senge og sådan noget. Så var vi jo så ved at være køreklar og skulle til at pakke ud, og der var også kommet et par rohøjer med flyttelæsser. Det var de første rohøjer i Østtyskland, eller i Letland, tror jeg nok det var. Vores charmerende køkken, det var sådan. Det er ikke så meget køkken, I skal lægge mærke til, men udsigten. For rundt om huset var der en meter fra huset, var der et plankeværk hele vejen rundt. Og det er jo selvfølgelig for at beskytte de der vesteuropæere for alt andet. Så vi kiggede ind i det der plankeværk hver morgen
Og det kan man faktisk godt blive træt af. Men jeg har også fået lavet et kontor til at begynde at skrue i gang med mit arbejdsliv. Så tingene udviklede sig lige så stille. Efter 3 måneder, så kommer så realiteterne op. Så kan man ikke være turist længere, så skal man til at have et arbejdstilladelse. Og der begyndte, hvad kan man sige, de første bureaukratiske problemer, som meget af vores tid gik med de første år, det var simpelthen at få tilladelse til at være der. Vi skulle have dokumenteret, at vi var gift. Vi skulle have dokumenteret, at firmaet ville forsørge os osv. Men på det tidspunkt havde vi ikke stiftet et lettisk selskab endnu. Vi skulle have vores pas ned. Vi havde børn, der var født i Sønderland. Der har man ikke nogen dåbsattest, men en navneattest. Den vil de lettiske myndigheder ikke anerkende. Så skulle vi have dem tilbage og have dem legaliseret i det danske udenrigsministeriet. På det tidspunkt var vi jo flyttet til Letland, og når man sender breve til udenrigsministeriet, så skal de indeholde en frankeret svarkuvert. Det kan vi ikke købe. Vi kunne ikke købe frimærker i Letland, danske frimærker. Jeg ringede til udenrigsministeriet og sagde, kunne I ikke for fanden have sendt det der brev afsted? Nej, det kunne det. Så jeg måtte have sekretæren i Viborg til at sende frimærker over til Letland. Så jeg kan putte det på kummelotten, jeg sendte over til udenrigsministeriet, som tog legaliseret og sendte den over til Letland. Det var nogle gange rimelig besværligt, men vi fik det. Og vi fandt en skole, der lå i Jormland, en international skole, som var jo det vigtigste, det var, at vores børn ikke skulle tage skade af, hvad skal jeg sige, af vores lyster. Og der fik vi meldt ind, og sådan ser det ud første skoledag, når man var på vej til første skoledag, sammen med 40 andre elever. Næste dag kom de på cykel, og vi var længe kendt i Jormland som den vanvittige familie, der lod deres børn cykle til skole. Det var der ingen andre børn overhovedet, der gjorde. Slet ikke børn, for det de betragtede som rige familier. Den internationale skole var jo til dels folk, som også var udsendt. Det var ambassadører og sådan noget. Og så var der en hel masse rige russers børn, som kom med privatchauffører og så vidt. Så kom de her mærkelige skandinaver med børn, der skulle cykle i skole. Det havde de ikke meget forståelse for. Skolen var et fantastisk smeltegilde med 42 nationaliteter og ca. 200 børn. Så der var mange sjove episoder, som jeg skal komme tilbage til bagefter. Så når vores børn de blev taget ind i det, man kaldte pre-engelsk. De havde 3 måneder, hvor de egentlig blev frigivet. Og der var en fantastisk lærer, Mrs. Ramella, som lærte sådan 3 børn, som ikke talte engelsk, at være flydende på 3 måneder. Og der blev ikke sagt andet end engelsk til dem fra den første dag. Når de kom hjem fra skole, så gik de om og sov en time, og så var de helt puller. Men de lærte det, og har jo stadigvæk set en masse glæde af det. Ja. Vi kom over til Letland, et land, som var blevet frit igen, efter en lang og faktisk meget grundlæggende besættelseshistorie. Historien sådan i kort træk er jo, at i 1201, der grundlægges Riga. Primært af tyske ridder, tempelridder, de besætter jo landet for at gøre det til en del af, for kristne det, selvom de i virkeligheden var kristne. Hvis man har læst de der Arnbøger, så får man lidt af historien om, hvad der egentlig skete. Men det bliver jo tysk i mange år, 380 år, hvor den tyske adel og kirkerne bestemmer landet og så videre. Så bliver det polsk en kort overgang, så bliver det svensk, en meget lykkelig periode i Letland. Og så kommer ellers 110 års russisk besættelse, eller tsardømme, hvor Letland og de baltiske lande er autonome republikker, men begynder at få en gryende national forståelse. Man skaber det lettiske sprog osv. Alle bønder er stadigvæk livegne. Og først med 2. verdenskrig, eller 1914, bliver de frigivet, og man får den der, altså bønderne får ret til deres eget liv, og hvad skal jeg sige, hele slagsmålet mellem bolsjevikker og de hvidgardister, den kommer osv. Så kommer den første frihedsperiode i Baltikum. Nu snakker jeg mest om Letland, for at ikke gøre det alt for endelig. Der oplever Letland en eksplosion af frihed og andelsbevægelser og dit og dat. Deres første landsfædreland, Spergis, havde været på Askov Højskole i Danmark, og dybt inspireret af andelsbevægelsen. Så de her lettere, som fordeler bønder eller herremændenes jord, skaber en udvikling i samfundet, hvor de begynder at have mejerier, og de eksporterer til England i stærk konkurrence med Danmark, de laver bacon osv. Og det holder jo så indtil 1. verdenskrig.
hvor hvad skal man sige, den nye tid i Letland kommer, hvor de jo først besætter russerne Østeuropa som en del af den Molotov-Ribbentrop-aftale. Og den bryder Hitler så og kommer ind og besætter letterne og udrydder jøderne. Og så kommer russerne igen i 44 og 45, hvor der er frygtelig hårde kampe i hele Østeuropa. Men russerne vinder jo, der er slag, hvor der er 200 tyske soldater, og så er der 200.000 russere, der kommer. Så selvom de her 200 gode tyske soldater, de er gode krigere, så tager de jo selvfølgelig ikke. Og det er stadigvæk en dyb konflikt i Letland og i de baltiske lande, hvor russerne befrier eller besætter. Og det skiller befolkningen derovre. Det skiller så meget, at nogen siger, at de vil ikke tage lettisk statsborgerskab, for de vil ikke bestå historieprøven, fordi de siger, at russerne var befrier. Men de var jo begge dele, for de blev der så indtil 1990. Hvor 1991 de baltiske lande, I kender så historien, så kommer frihedspagten, eller hvad som de bliver frie, og man bliver til frie republikker, alle de østeuropæiske stater på nær de få, der er tilbage. Og i 2004 kommer så et ret afgørende skridt, medlemskab af EU og NATO, som er en kæmpe fordel for de her lande. Letland var, da vi kom, og er stadig kontrasternes land. Der er så kæmpe stor forskel mellem land og by, rig og fattig. Det er et multikulturelt land, forstået på den måde, at russificeringen indebar, at man tog befolkningsgrupper for Armenien, fra Murmansk og sådan noget, og tvangsforflyttet til Letland. Letland havde på det tidspunkt, da efter 2. verdenskrig, en befolkning på cirka 3 millioner. Da 2. verdenskrig var slut, var der 2 millioner tilbage. De 300.000 var flygtet, og de 700.000 slog ihjel. Og det blev simpelthen til, der blandede russerne og så, alle mulige andre nationaliteter ind. Og det er også en meget stor kontrast i den natur og kultur, der er, både på den ene måde, det skal komme lidt tilbage til. Inde i Riga, som er en meget gammel hanseagtig by, har man meget, meget flotte bygninger. Det er en by, der er absolut arkitektonisk værd at besøge, fordi den i den glansperiode der under zaren blev en meget rig handelsby, og altid har været en handelsby. Så man havde en opblomstring af kultur med fantastiske bygninger. Og ude på landet, der kan man leve sådan noget der. Vi har købt sådan en ejendom, hvor der bor folk i det hus der. Det hus, jeg har købt der er der flyttet en familie ud en time før. Så den kontrast er der i det by, i det land. Man kan gå ud på landet, hvor pensionisterne lever for 500 kroner om måneden. Og når jeg viser det billede her, så er det fordi, det er sgu meget rigtigt. Der er stort set ingen mænd tilbage. De er aldersgennemsnit på mænd, tror jeg, er kravlet op på 62. Men de fleste har altså fået hjernen hældt ud med vodka og hårdt arbejde. Og så er der en masse gamle kvinder tilbage. Og så kan man køre 1 kilometer, og så er der det mest luksuriøse sauna, hvor overklassen eller de rige danskere, eller hvem det nu er, de kan få massage og det hele. Og de to ting, de to kontraster, de er så store i det her samfund, så det er næsten ubegribeligt for os, der kommer fra et land, hvor de fattige trods alt ikke er så fattige, som man kan opleve derovre. I Riga kan man komme til at opleve bygninger som den der, som er et luksus shoppingcenter. Det blev opført, mens vi var derovre, oprindeligt først i 38, men så udvidet med en hel masse specialbutikker. I kan købe ekosko, I kan købe alt, hvad hjertebegreber og Hennes og Mauritz. Og så kan man gå hen på det centrale marked, som ligger lige ved siden af den her bygning. Det er en gammel Zeppelin-haller, I kan måske kende brugerne, hvis nogen har været i Tønder eller andre steder, så havde man sådan nogle store Zeppelin-hangars, hvor man tog de der luftskibe ind i 1. verdenskrig og servicerede dem. De blev sidenhen til markedspladser. Og der køber letterne i stadigvæk næsten halvdelen af omsætning på en markedsplads, hvor der står en kone og sælger et eller andet, hun har strikket, eller hvor man sælger plastikposer, eller hvor man sælger spegepølse i små skiver, eller sådan noget. Det er der omsætningen er for langt de fleste. Den der Letlands nationale bevidsthed er kæmpestor.
Letterne slåssede sig til friheden sammen med esterne og litauerne. Man kaldte det også den syngende revolution, fordi man var klar over, at man var nødt til at stå sammen mod russerne der. Men på et tidspunkt dannede man jo bogstaveligt talt en folkekæde fra Tallinn til Vilnius, hvor de stod og holdt hinanden i hænderne som et symbol på, at de holdt sammen mod russerne. Og det har skabt en voldsom, stærk følelse af dem, der er lettere. Men dem, der var russere, som var 30% i Letland, de fik et pas. Hvis I kigger på det her, der står der Alien Passport. Det er en persones passes. Han har altså, det er 30% af befolkningen, har et pas, der står, at de er aliens. De har altså ingen steder hjemme. Letterne siger, rejse hjem til Rusland, men de er jo født i Letland. De har boet der 50 år. De har ingen steder at rejse hen i Letland. De vil bare måske ikke anerkende at være lettere. De konflikter, den oplevede vi jo på mange måder. Man kunne se en russisk pige, der demonstrerede med det russiske flag, og så var de jo stadigvæk fuldstændig håbløs situation, de var på vej ind i. De var nødt til at finde en måde at leve sammen. Og det præger Letland den dag i dag. Det er også et land, der præger utrolig meget religion, fordi der er simpelthen så mange kirker alle steder, og der er den lutheranske kirke, hvor jeg ser spiret der til venstre, det er domkirken inde i Riga, og den til højre, det er den russisk-ortodokse katedral. Og russerne er typisk russisk-ortodokse, og de der konflikter lever også i det samfund. Der er også en katolsk kirke, og så er der en hel masse letter, som har sådan en naturtro. De tror på blomster og sten og har sjæle og sådan noget der. Det er faktisk rimelig underholdende. Der er nogle af de fantastiske byer. Det her det er en by, der er på verdens naturarv, som hedder Antonias Iela, som betyder Antonias Vej. Den er vildt berømt for alle sine udsmykninger, og selvfølgelig er de meget stolte af, at den er kommet på verdens naturarv. Og så er der sådan en russer-shitbyggeri, som I ser overalt i Østeuropa, 7, 9 eller 11 etager, ofte designet af Stalin, som jo selv troede, han var en stor arkitekt. Det er fuldstændig standard. Hvis man har fået nok vodka, kan man sgu ikke sige, at man sidder i Kaliningrad eller i eller andet. Måske ser konen også en til ud, så aner man det. Så er der alle hovedsteder i det tidligere Østeuropa, der er bygget sådan en kulturpalads. Det er det russiske kulturpalads. Det kan man kende en tidligere hovedstad på. Det er fantastisk smuk arkitektur. De ser fuldstændig ens ud i alle de der byer. Det er bare nogle af dem, der er højere og lavere. Det er jo sådan ligesom statusen. Det var, hvor højt kunne man få den bygget op i 10 eller 12 historier. Nu er det lavet om til bibliotek. Der er også masser af gammel symbolik stadigvæk fra den der pompøse russiske skulptursystem, vi har. Det var sådan, en af vores Sætnærk, som jeg omtalte tidligere, hun var uddannet skulptør af Lenin, før hun blev utilbens med sit skrime. Og hvis man kigger nøje på Lenins statuerne, så kan I tage et billede af Lenin foran en universitet, så har han en akademisk træk. Hvis I tager ham foran en kulmine ude i Murmansk, så har han små skæve øjne og ligner en rigtig arbejder, der kan lave noget. Der man laver sådan små nuancer i det hele tiden. Så det har de brugt masser af tid på den slags symbolik. Ja. Vi kom ud til at bo i den der dejlige by, der hedder Jurmala, hvor der er 30 km kridhvid sandstrand og sådan nogle huse. Det er tidligere hvad skal vi sige, en ferieby, som tiltrak eliten fra hele Østeuropa, hvor man kom om sommeren og vandrede på stranden og spillede krokket og tea parties. Men 50 års sovjetisk styre, hvor man har frataget folks ejendomsretten, det fremmer altså ikke vedligeholdelsen af bygninger. Det vil jeg helt sikkert skrive under på. Når det er vores og ikke mit, så køber man altså ikke mange spand maling for at holde det ved lige. Der var sådan nogle huse der i stakkevis, som stod alle vegne og var forfaldne, men man kunne godt have set, at de tidligere har været rigtig flotte. Der var boet folk nogle steder der. Altså, i sådan nogle huse boede der nogle 10 familier. Der var fantastiske strandpavilloner med kunst og ting, som bare ikke var blevet vedligeholdt i alle de der år. Der var vores lokale supermarked, hvor man kunne købe indtil flere ting, de havde, og ellers så rystede de bare på hovedet. Det foregik på den måde, at man gik ind, og så pegede man på noget, så kiggede ekspedienten på en, så skrev hun, jamen han skal have en pakke et eller andet, så skrev hun en lille seddel, hvad det kostede, så gik jeg hen til kassen og betalte,
fik en stempel, så gik jeg hen til hende og sagde, nu har jeg betalt det, så tog hun og gav mig den der pakke kiks, eller hvad det var, jeg købte. Og det var vores indkøbscenter. Det var uden for lokale marked, og der fik man godt og billig mad. Både kød og grøntsager, og de var 100% sikkert økologiske. Og vi blev ret hurtigt gode venner med dem og handlede ind til butikken var tom, så kørte de hjem. Så nogle dage var der altså ikke noget at få, så det måtte man jo sådan lige vente sig til. Hende der var jeg specielt glad for. Hun havde en fantastisk hattekultur. Prøv lige at se den hat der. Det havde hun altid, når det var varmt med et eller andet frugt, så havde hun fået den skåret ud og puttet den på hovedet. Jeg ved ikke, om det var reklametricks eller hvad det var, men hun var super herlig. Så var der butikker, hvor man kunne købe brugt tøj. Letti, Abgerbi, det er simpelthen brugt tøj. Det er sådan, at polakkerne købte i Tyskland, litauerne købte af polakkerne, og letterne købte af litauerne. Så der var sådan en handelskæde, der gik ned igennem Europa. Og masser af det tøj, som folk har samlet ind til genbrugstøj og sådan noget, det er altså ikke endt i Afrika. Det er endt på de der marker, der ligger i tusindvis af i Østeuropa. Det var vores postkontor. Og det sjove ved det, jeg kan desværre ikke se på billedet, det var, at vi havde fået en postboks. Men hende, der havde lavet postkontor, hun havde fået fat i sådan de røde markader, hvor der står tilbud på. Sådan en dansk rød markade med tilbud. Og der står tilbud 1, tilbud 2, tilbud 3. Vi har fået postkasse tilbud nummer 3. Så den havde jeg postkasse i flere år. Det var hovedfærdselsåren, stationen til Riga. Men vi fandt så sådan et hus, der så herligt ud. Vi lå fuldstændig midt i Jordmala, mest trafikerede sted og ved at falde over. Og jeg har fundet ud af, hvem der ejede det, og gået og kigget lidt på det. Og så havde jeg heldigvis en kone, som kunne regne sådan nogle ting ud, så vi skrev tilbage til Hedeselskabet, vi syntes, vi skulle købe et hus. Og de sendte en delegation derover med vores formand og direktør og kiggede på det der, og de kiggede på det, men vores direktør Klok, han er gammel entreprenør, han havde en lommekniv med, så han gik hen og stak den ind i tømmer og sagde, det er sgu godt tømmer det her, den køber vi fandme. Og det gjorde vi. Og så hyrede vi 10 russere og en ingeniør, 10 russere nede for Daugavpils. De blev ret hurtigt populære under navnet De Hyldende Ånders Kor, for de lavede stort set ikke andet at brokke sig. Og så en gang imellem lavede de noget, men det var ikke uden en diskussion. Og ham, der står i midten med hånden der, han hed Sergej, han havde været udsendt til Afghanistan, og havde derfor lært nogle få engelske gloser, fordi de skulle vide, om det var, han var selvfølgelig udsendt med den russiske armé, så han skulle vide, om det var fjenden, de talte med, så ham kommunikerede vi med sådan, nu gør vi sådan. Så de flyttede ind i den der hus, 10 mand ned fra Daugavpils. De var der 2 uger ad gangen, så havde de 3 dage fri, og så kom de igen 2 uger ad gangen. Sådan var det. Det var deres køkken. Det etablerede de i løbet af 5 minutter, en vanddunk og en spand og noget, og så boede de det. Og så selvfølgelig også, de skulle også ud den anden vej, så de lavede også ret hurtigt, sådan noget sanitære ting, de blev også lavet i orden. Og vi gik så i gang med at renovere og bygge om og fjerne rødder og fælde. Huset var bygget på sand, og vi var nødt til at isolere det. Så jeg købte 35 olietryks dundkrafte inde i en by, og så hævede vi simpelthen huset op med de der dundkrafte. Helt skidt. Og støbte en sokkel nedenunder og satte huset ned igen. Og de hyldende sonderkor, de blev ved med at gøre noget. Det var en kæmpe dag, da vi gav dem et værterpas. Det havde de simpelthen ikke. Jeg blev fandme så træt af at se rør og radiator og alt muligt, så skævt, så gav jeg dem et værterpas. Og de stod længe og kiggede på det. Ja, det virker det her. Det kunne de sgu godt se. Huset var dengang varmet op med sådan en af de her kæmpe store masseovne, som der var alt i Østeuropa. Og det, der kom ind bagefter, var selvfølgelig sådan en lille grim kamin, som de her vesteuropæere skulle have. Arbejdssikkerhed er en fantastisk ting. Se lige et stillads der. Hen over trappenedgang, der er 3,5 meter ned der. Så man slår selvfølgelig en pind over og lægger nogle andre pinde over, og så går man sgu derud indtil det. Så vi fortsætter med at bygge. Og så hver tredje der uge, inden de skulle hjem, når det er for løn, så skulle der holdes fest. Det var nemlig ikke alle sammen, der nåede hjem til Daugavpils en gang imellem. Og en gang imellem var de jo snu nok til at få mig også lukket med ud til at give noget vodka. Og den første gang, der fik jeg jordforbindelse ret hurtigt. Og det var først dagen efter, jeg fandt ud af, at det de drak, det var 80% vodka. For det var sådan en hjemmebrønd, de ikke havde fået tynget op. Jeg synes normalt godt, jeg kunne tage et par snaps, inden jeg sådan var svimmel, men der fik jeg sgu jordforbindelse.
Der er også et fantastisk stillads. Der hvor manden står, det er den stillads, der er længst derude af. Derudefra er der 6 meter ned. Men det snider ham ikke. Han bygget bare videre. Vi bygger videre. Det tog langsomt form vores hus. Og nu begynder jeg jo at kunne se, at konjunkturen er, hvordan det har set ud. De farver der var blevet godkendt af stadsarkitekten i Jormland. Man har faktisk fundet ud af, at sådan så det ud, det blev bygget i 1920. Så vores bygningsforhold, de fortsætter. Det tog 6 måneder. De der kale der, de skulle lave hegn. Og da et hegn, det skal jo stå vatter, de har jo også et vatterpas. Så kan man jo ikke være sikker på, at det står stille før betonen er hærdet. Så man tager sådan en pind og stiller op til, om man er rigtig. Så sætter man et vatterpas på, så hælder man beton ned. Ja, så går det egentlig den dag. Det tager sgu lige nogle timer inden, så når beton det er helt stille. Så tager vi det næste dag. Så der er jo tid nok indimellem til at gå ned på stranden og sådan, hvad man ellers skal, når de 2 om det. Til sidst var det færdigt, og der står jeg så et hus nu i Jormland-stil, og det skal indvies af vores direktør fra Hedselskov og international skole, og vi har en rød snor, og vi klipper over indviger. Og nu er vi faktisk ved at være køreklar med vores første kontor i Jormland. Og sådan stod det altså ud 6 måneder før. Vi mener, at vi har en letlandsrekord i renoveringen, fordi det gik faktisk hurtigt efter det forhold. Vi solgte huset sidste år, efter 12 år, og en måned før jeg solgte det, fik jeg byggetilladelsen. Og det er jeg faktisk ret stolt af, for der er mange, der ikke har fået de der byggetilladelser, og i hvert fald har de bestukket sig til det. Men vi fik det registreret, og vi fik en byggetilladelse, og nu har vi så solgt huset. Nå. Hvad lavede vi så derovre? Jamen, jeg skulle over for Hedselskabet for at etablere en skovforvaltning. Vi havde opdaget, at man kunne købe skov i Balskum. Man var i gang med den der privatiseringsproces, hvor den struktur, man har haft i 1945, var jo i princippet blevet fastlåst. Fordi man har jo tvangskollektiviseret det indtil murens fald, og så har man begyndt at privatisere tilbage. Så gennemsnitsejendomsstørrelsen var 26 hektar. Det er sådan nogenlunde sammenlignet med Danmark, var der omkring, efter 2. verdenskrig omkring 125.000 landbrug i Danmark, og nu er der vel omkring 5-6.000 effektive landbrug i den stil. Men det er jo egentlig det, vi blev udsat for. Vi skulle til at samle en hel masse ejendomme. Vi havde fået billig jord. Det var billigt, vi kunne købe til fra 3, 4, 5.000 kroner per hektar. Og det var det, vi ville gøre. Vi ville simpelthen sælge skov til udenlandske investorer. Vi kunne opnå fuld ejerskab gennem lettiske selskaber, som vi havde fuld ejerskab af. Og for at lave det, var vi selvfølgelig nødt til at lave en ejendomsmæglervirksomhed, og vi er også nødt til at lave forvaltning af den jord, vi formidlede til folk bagefter. Og det blev til indtil 2008, hvor krisen også rammer Baltikum og økonomien, verdensøkonomien som sådan, til at vi formidlede omkring 30.000 hektar, havde 29.000 hektar skov og landbrug i forvaltninger. Vi har stiftet ca. 50 selskaber. Vores investeringer for danske penge var både for modervirksomheder, altså hedselskaber og andre, ca. 450 millioner kroner. Det er jo et korte træk, det jeg lavede som almindelig skovfod, skal man kalde det, skovteknikker. Vores hovedkvarter lå på god gammel skovfodvis, så havde man kontor, samme bygning, som man boede i. Det var vi vant til hjemmefra, så man har altid haft det. Og det var så de unge lettere, som blev ansat. Jeg havde ikke nogen, der var over 30. De skulle have nogen, der kunne engelsk, og nogen, der ikke var alt for fasttømret i de russiske systemer. Og den unge mand, der står lige bag mig, Sandis, han er den første mand, jeg ansætter. Han er faktisk chef nu over i Letland, har været også lige siden. Vi fik lynhurtigt vokseværk, fordi det gik jo rigtig hurtigt fra år 2001 op til EU-sammenlægning. Vi kunne simpelthen ikke følge med at levere skov. Så vores kontor var designet til en 7-8 medarbejdere. Da der var allerflest, så var vi 26. Så jeg var nødt til at sætte nogle ekstra kontorer ind uden for huset. Så det gik meget hurtigt. Ja, det var det her med skovforvaltning og billig skov, hvordan det kunne lade sig gøre. Men det var altså det gjorde. Træarterne i Letland er skovfyr, rødgran, birk og asp. Letland er et formidabelt skovland. Det er 50% af landet dækket af skov. Der må ikke indføres eksoter. I må ikke engang flytte genetikken. Den er zoneret i 3 dele. En Østersøkyst, et midtland Østersøen midten, og så den østlige del.
Så man skal bevare genetikken derinde, det mest naturskov, hvor boniteten og jordens beskaffenhed afgør, hvad der kommer. Så vi har et rigtig godt skovland. Der er en årsug på omkring de der 16 millioner kubikmeter. Og halvdelen af skoven er ejet af staten, resten er privat ejet. Det er selvfølgelig private felt, vi var ude og arbejde i. Det er jo præget af, hvad man kan kalde det, en blanding af skandinavisk skovkultur og så den centrale europæiske byråkratiske kultur, som man kender fra Tyskland, fra fransk skovbrug, hvor man skal have hugstilladelser til alting, hvor man mærker træer, når man hugger dem med et stempel op på stammer nede på roden, så man har alt det der byråkrati, det er en blanding af. Men der stod faktisk godt skov, fordi hvis der er noget 20-årig planøkonomi er god til i russisk tid, det er fandme at lave nogle kubikmeter. For det første var det sådan, at man altid meldte ind til Moskva, at man kunne hugge, og hvis man huggede, sige man kunne hugge 8 millioner kubikmeter, så forlangte de bare 16. Og næste år havde de lært det, så sagde de, at vi kunne kun hugge 4, og så kom de med 8, og så videre. I de sidste år af Sovjetunionens tid, hvor det hele smuldrede, der huggede man kun det, man kunne snyde og svinde med. Så der var meget træ i nogle af bevoksningerne. Vi nåede også at få gang i en brændeproduktion, hvor vi gav os til at lave brænde i bokse, som I kender. Vi var oppe og lavede 18.000 af dem om året, og det var jo vældig spændende alt sammen. Vi havde gang i en masse byggeprojekter, og havde selvfølgelig alle de andre. De udfordringer her, det er en vej, der skal gå op til vores brændefabrik, som vi var nødt til at renovere. Og der havde vi et firma, som jeg ikke kunne være med at fotografere, fordi de havde en effektiv måde at tyvesikre deres kompresser på om natten. De var hejst op i appekraven, så man ser om nogen, der finder ud af ham starten. Ja. Jagten var selvfølgelig en væsentlig del, også i Letland, som det er herhjemme af skovforvaltningen. Det var også derovre, det er også en del af årsag til, at nogle investorer købte skov, fordi du kunne komme ind i en anden form for jagt, som vi kender hjemme, især vildsvinjagt, råvildt, selvfølgelig kronvildt, elg, los, ulv, mårhune, mænker, bæver, tjur. Det er jo nogle af de vildarter, som vi ikke kender hjemme. Og der er en god jagt i Letland. Den er ikke så vild som i Polen, men der var nogle gode jagter derovre, det var der. Mårhunden kender jeg jo nu fra Danmark, men vi har i tusindvis af dem. Det er jo et pelsdyr, der er udsat for pelsens skyld og kommer helt over fra Kina eller Asien et eller andet sted, og den trives vældig godt ned og alt muligt. Vi har en skytte over på en af ejendommen. Han skyder hver omkring 140 mårhunde. Han har sådan et sted, hvor han slagter dyr, og det kan de altså lukke for langt af. Lossen, hvor man stadigvæk driver jagt på i Letland. Jeg har set den mange gange, los. Det er et fantastisk dyr, men altså, de har stadigvæk nogle få licenser til at skyde los. Og jægerne, det er en flok banditter der, ligesom alle mulige andre steder. Der er ikke en helt stor forskel på det eneste, man forstår ikke lige, hvad de siger. Og det hele, det går jo ud på, at letterne skal have noget kød. Det der med trofæerne, det har de sgu ikke rigtig noget forhold til. Nej, det er kødet, vi går efter, ligesom i Sverige. Og det skal selvfølgelig slagtes ud i sådan en lade bagefter. Og til forskel fra i Danmark og alle mulige andre steder, så bliver det slagtet, mens dyret er varmt, fordi man skal have det med hjem med det samme. Så hvis vi er 20 på jagt, så får man 20 stykker af tungen og 20 stykker af ryggen og sådan noget. Så det er jo ikke altid, vi synes, det var lige behageligt at få med. Stor tradition i Letland er selvfølgelig, at man skal se på leveren, fordi hvis det før tiden havde man jo ikke lige en, der kunne tage trekiner prøve på et vildsvin. Det har vi dog fået indført. Men også på elge, og det gør man selvfølgelig med at tage leveren ud, så steger man, så smager man på den. Det kræver vodka, før man synes, det smager godt. Ude på landet havde vi også alle de der kontraster. Vi kunne se den der forestilling, 2 farmede bønder med en hest og en møgvogn, og ved siden af kunne vi se sådan en effektiv dansk landmand, der kørte på det, vi kalder, og ved at pløje storke ned. Vi kunne se så meget med 600-700 storker, og så kørte der sådan 2 vendeplov, og de kunne faktisk være på den samme måde. Danske landmænd, som vi betjente med effektiv sortbrug, dansk malkerase og løsdrift, og så kan man komme ind i sådan en lettisk stald, hvor der står en bunden ko, og de har kun den, og den giver ingenting. Så der er virkelig noget forskel på det. Det er storkenes land. Der er vel 100.000 registrerede storkepar.
Når man tog sådan lette over til Danmark, og man kunne fortælle, at Ribe Storkelag bruger 100.000 kroner på at holde en eller anden stork i live, og det viser sig, at det er en homoseksuel stork, eller i hvert fald 2 hanstorke, der bor i samme rede. Jeg ved ikke, om de bliver registreret som partner. Så var de ved at falde om af grin, ikke? Fordi det kunne de skulle leve af, at de kunne forsørge en hel landsby. Så det var jo ikke en truet fugl for dem at se i hvert fald. Der er simpelthen så mange storke, som jeg tror. Så kommer det allersværeste ved at være i udlandet. Det er selvfølgelig kvinder. Fordi, hvad fanden skal medfølge? Jeg mener ikke på den måde kvinder, men hvad skal den medfølgende husbund eller kvinde lave, når nu jeg kommer ud som skovfoder og har fuld knald på mit arbejdsliv, og det er spændende og udfordrende og væk og ud at gøre, så har man kone, der går hjemme, som i begyndelsen af blæksprutte, skal hele tiden til at hente ungerne og lære engelsk og få mad og sådan noget. Men når der er gået et år, og man har været inde i International Women's Riga Club of et eller andet, og drukket te og kaffe og sådan noget, så begynder ligesom frustrationerne at melde sig. Hvad er det egentlig, jeg går og laver her? Heldigvis, så blev Margit ansat i et nystiftet handelskammer, vi lavede dengang ved Danish Chamber of Commerce, som daglig leder af det. Og dermed startede hendes arbejdsliv faktisk, fordi hun blev den, der blev tovholder i den danske del af hvad skal jeg sige, af det danske koloni, eller hvad man skal kalde det. Men også alle de delegationer, der kommer ind over, skal blive. Og det blev hun sådan den daglige leder af. Og vi havde masser af gode, spændende oplevelser med danske politikere. Uffe, som dengang var meget, meget optaget, og stadig er optaget i de baltiske forhold, er jo en helt i Østeuropa, især i Baltikum. For det er hans fortjeneste, og en meget stor del af det er hans fortjeneste, at de ikke kommer at slås med russerne. Der sad jo store troppekontingenter i Østeuropa, da muren faldt, og de var hundebange. Op i Italien sad der 2.000 19-årige drenge med gevær og kiggede på den der million lettere Astar, der stod nede og var klar til at slagte dem. Hvis de begyndte at skudt, så havde der løbet et blodbad. Det lykkedes faktisk, uden at vi skudt 15-20 mennesker det hele. Og Uffe var dengang en helt i Østeuropa, er stadigvæk. Danmark var det andet land, der anerkendte Letland som et suveræn stat. Det eneste land, der kom før, det var Island. De var nemlig til samme møde, men den islandske ambassadør, han gik ned og lånte det danske udenrigsministeriets fax i København, og sendte en fax til Letland, og nu har de anerkendt den. Så den kom 10 minutter før den danske. Men der står det danske udenrigsministeriet på faxen, så den er ikke helt afgjort. Der er masser af børn i Letland, der hedder Uffe. De er simpelthen opkaldt efter Uffe Ellemann, så det var jo sjovt. Mig kommer også til at lave mange ture af erhvervsdelegationer. Det her, det er jo noget, som rører en gammel hedeselskabsdreng, Mosebro. Det der Spagnum, det kan jo brænde. Og Pimstrup Mosebro har store koncessioner i Letland, og har vel stort set hoveddelen af deres produktion deroppe. Og nu om dagen ser sådan en Spagnum-støvsøger altså ud i den der størrelse. Jeg ved ikke, hvor meget folk nu om dagen kender til nedlæggelse af højmoser i Danmark, men det er nok et begrænset emne her på Skovskolen. Jeg tror i, hvordan man dræner en højmose for spagnum filtreret og sådan noget. Jeg tror, at de grønne, de vil begynde at få lidt... Men det kører altså stadigvæk i Letland. Så hvis nogen er interesseret, kan jeg godt fortælle, hvordan man nu gør det. Der bliver også holdt masser af sociale arrangementer omkring det der danske koloni og delegationer, jeg skal komme efter dig. Især op til 2004, hvor det hele var hot, og man begyndte at skulle til at klare i EU. Og hvad går det sådan noget ud på? Mad, selvfølgelig. Det er jo det går ud på, når danskere er sammen, og alle andre er sammen. Vi skal have en reception, og så skal vi have nogle pindemad og sådan noget mad. Og det har udviklet sig fra min kones side til et kunstværk. Hun er ekspert i at få lavet alle mulige arrangementer af den slags. Vi har jo selvfølgelig også en lille danske koloni, som holdt sammen og lavede traditionelle danske ting og julefrokoster og den slags ting. Meget af det blev centreret omkring en anden dansker, Alex Rasmussen, som tilfældigvis var kommet til Letland og havde hotel op i Cesis. Han blev kendt i Danmark, fordi han der været en fjernsynsudsendelse om 3 brødre fra Fyn, som kom til. Og dem arbejdede min kone selvfølgelig meget for. Vi havde mange delegationer fra Danmark, især for ældresagen og for seniorklubber. Og det er jo fordi, de kom over og genoplevede, hvordan det var ved deres bedstemor. Min svigerforældre og min mor, de kunne stadigvæk huske, når de var børn, når de skulle ud til landet, så havde man en spand og gik ned til en ko, der stod tøjet og malkede den.
og bare mælken hjem og sådan noget. Og det var faktisk det, de kunne komme til at gense det over. Og det havde vi masser af grin med, og sjove skovture og sådan noget. Og selvfølgelig mad. Det er jo ikke mange steder i Danmark, man får grisetryne. Det er faktisk en grisetyne, der ligger der. Det er jo sådan nogle specialiteter, som folk jo mores over, men det spiser man faktisk derude på landet stadigvæk. Og selvfølgelig var det ikke altid de bedste forhold med det. Og det, når man tager sådan en gruppe forældresal, så kommer der en masse fnis og grin ud af det, når de så skal ud og besøge bagefter. Og selvfølgelig mad. Altid mad. De kom altid ud forbi vores kontor, vi boede, og jeg har tit fortalt om Hedeselskabets virke derude. Og vi har også haft mange kontakter, investorer den vej, fordi det rygtes. Vi har faktisk aldrig rigtig annonceret i Danmark, men brugt det som en aktiv del af vores markedsføring. At nogen kom hjem og fortalte, at vi var derovre, og vi så dit og dat, og der var Jeppe og Margit og så videre. Margit havde sådan nogle programmer, hun fyrede af, og jeg tror, jeg ved ikke, hvor mange hun har fyret af, men jeg vil våge at påstå, at vi kunne fyre sådan nogle programmer af i søvne efter. Jeg har haft mere end 400 besøg på de 10 år, grupper, jeg skulle tage mig af. Så sidst, så kan man så noget ud af det hele. Ja. Det var vist næsten præcis 10. Nej, jeg skulle foran. Men alligevel, så er der kaffe nu. Og jeg har nemlig gået og tænkt på, at I skal fandme ikke sidde og falde sådan, så jeg vil sende jer ud med noget af det næstvigtigste med et liv ud af med konen, det er bluegrassmusikken, der kommer nu. Kan jeg få det at vide. Det kan I gå ud og drikke kaffe til. Det kan jeg drikke! Sættes! Vi er tilbage. Det må vi kunne få det til. Der var den. Er det godt? Kan I klare en runde mere? Ja. Okay. Jamen, hverdagen melder sig. Som i Danmark, så etablerer vi ret hurtigt en madklub. Det har vi altid haft i Danmark, vi boede. Vi fandt nogle andre danskere, blandt andet Rose Østergaard nede fra Sønderland, som var derovre på et projekt. Et par biologer, som også var på nogle projekter. Og vi begyndte at holde madklub, som vi også gjorde i Danmark. Vi mødtes en gang om måneden og spiste dansk mad og hyggede os og drak vin. Og det var jo fint. Fordi man har brug for en eller anden sted, hvor man ikke skal snakke engelsk eller lettisk eller hvad det nu er. Vi etablerede os hjemme med et sommerhus, ude hvor vi kommer fra, ude ved Lønne. Røde Mor, som det kaldes, opkaldt efter min kones politiske overbevisning. Og det var jo vores faste holdepunkt i Danmark. Det er Vestjylland, hvor vi begge to havde vores familie. Der var vi hjemme i påske og juleferie og så sommerferie og sådan noget. Det var ligesom det, vi havde. Vi har alle årene haft en masse traditioner med mine gode venner fra Skovskolen. Vi har holdt sammen hele livet, mange af os, og vi er jo blandt andet på skiferie hver år. Det holdt vi ved, de der traditioner. Det er faktisk vores kårbryllup op på et bjerg op med i Trysil fjeld. Så der var nogle ting, vi holdt fast i, selvom vi boede i udlandet. Der var også andre ting, der meldte sig i hverdagen. Det er isolationsafdelingen på Riga sygehus, hvor man sender mennesker, der har dysenteri og sådan noget, folk, der lever på gaden hen, og de har problemer. Og jeg fik en salmonella-forgiftning og blev indlagt på dette charmerende sted sammen med alle dem, de har samlet op på gaden. I ved jo nok, når mænd er syge, så er de jo altså rigtig syge. Jeg følte virkelig, at jeg var syg der. Jeg havde gået et par dage, og jeg kom til at spise en flødekage på vej hjem fra Estland. Det skulle jeg slet ikke have gjort, fordi der var ikke mange sure sild værd. Og det de så gjorde i den rigtige behandling, var, det var, at de ikke behandlede mig. Jeg fik bare noget drop. Men jeg var sådan lidt usikker på den der isolationsafdeling. Især fordi om natten, så kom der fandme altid en kat og hoppede op og lagde sig ved mig. Og jeg havde katte. Og den der kat, det var sådan en hyggekat, der gik rundt mellem alle de andre. Og jeg tænkte det der med bakterier, så en kat, der ligger der, den holder sgu vist ikke. Men vi fik jo ringe hjem til nogle specialister i Danmark, og sagde, jamen, hvor længe har han ligget? Han har ligget til 5 dage. Er der liv i ham? Ja. Nå, så overlever han. Han kan godt tåle at tage nogle kilo. Han skal bare have noget vand.
Og det er rigtigt nok, jeg kom over det. Og sengen der, tror jeg nok, har været med i 1. verdenskrig også. Jeg byttede om på dem før, men den tror jeg er rigtig nok 1. verdenskrig. Der kom også brand pludselig i vores hus. Der var vist en, der smed en smøg i vores i en papirskål. Og da havde min kone lige købt en ny bil, eller det var en år gammel, det var faktisk en år og 1 dag gammel, hun havde købt bilen med et års forsikring, og så hun ringet til forsikringsmanden, at nu skulle forsikringen fornyes den, og han skulle så hen og tage et billede af den, og han skulle komme dagen efter. Og lige da vi åbnede garagen, der kom han gående. Det var desværre for sent, så bilen var ikke forsikret. Okay. Så vi købte en ny bil. Det vigtigste i alle vores forældres liv, det er selvfølgelig vores børn. Og vi havde sådan 3 piger, Line, Signe og Marie. Jeg satte lidt fejl med deres aldre før, men sådan så de altså ud, da vi rejste til Letland i deres Danmarkstrøjer der. Og de kom ind på den International School of Latvia. Og når jeg tager et billede af den der lille quarterly report, det er bare for at fortælle lidt af dem forskelle, de oplevede mellem de skolesystemer. De kom ind i det, der hedder IB-systemet, altså, og de kom ind i det Middle Year IB-program. Og det der, det er en quarterly report. Det er sådan en for, at de hver 3. måned hjem, hvor alle fag er vurderet, hvor mange fraværsdage. Hun har faktisk kun haft 1, så vi kan se, time absent, ja, og hun er ikke kommet for sent den eneste gang. Og hvis eleverne gik ned i præstation, så fik de en progress report med hjem til forældrene, som vi skulle skrive under på, at vi skulle nok gøre ved det. Og de blev vurderet på flid og sådan noget. Og det vender man sig til, og det var en knaldgod skole. En af de store forskelle, som man kunne iagttage, det er jo for eksempel, at en sproglærer, en tysklærer, han havde et sproglaboratorium. Og det var Mr. Meyers, ham havde de en særlig særkærlighed for, fordi han var meget bestemt. Og klassen begyndte kl. 10, og der kommer så eleverne, de der, I kender teenager, 7., 8., 9. klasse, de kommer, og kl. 10, der låste han døren. Dem, der ikke var der kl. 10, de kom bare igen, og så åbnede han igen. Men forskellen er jo, at de skulle ind på hans territorium. Han skulle ikke ind i en klasseværelse og få lige luftet ud og madpakken væk og skoletasker ned. De trådte ind på hans præmisser. Og det respekterede til gengæld havde eleverne også nogle præmisser. Deres restroom og sådan noget, hvor de kunne være. Det var en helt anden form for undervisning. Og selvfølgelig spændende, fordi der var så mange nationaliteter. Totalt anderledes i forhold til Danmark, så fik man jo hver quarter også en honor roll. Og det er jo fedt for dem, der får deres navn op på den der honorable roll. Men det er altså ikke fedt for en lille dreng i 4. klasse, der hverken kan læse eller skrive eller rødhåret eller sådan noget. Men det er et andet system, som i hvert fald var effektivt. Vi håndterede det ved at lave en blærerøvsvæg. Alle de der certifikater og ting og sager, de fik undervejs, den satte vi simpelthen op på en væg, så kunne de gå blære sig af den, og de er bedste studenter i dit og dat og sådan noget. Så sådan gjorde vi det. Der var selvfølgelig mange sammenkomster på den der skole, og det er også der, ligesom ens sociale liv opstår, for ligesom alle andre steder møder man jo forældre, der har børn i samme alder, og nogen, der har samme forhold til det som os, så vi har haft rigtig meget glæde af det. Som en god dansker, så lavede jeg en optimistklub. De skal selvfølgelig også lære at sejle, og det har vi rigtig meget for glæde af, at få ungerne ud og også lave nogle udendørs aktiviteter. Og der var svømning og masser af idræt og musik. Musik i Baltikum, i Østeuropa, er ikke noget, man tager let på. Man spiller ikke sådan for sjov og sådan noget, men man lærer at skulle spille for bunden. Og lille Marie der, hun fik en russisk lærerinde, og jeg tror, hun spillede skala de første 5 år, før hun fik lov at spille noget andet. Og hun kan spille nu, og hun spiller efter noder. Men hun græd også en gang imellem, og det var fandme ikke sjovt. Men det var effektivt. Der var også lidt forskel på ungdomskulturen, især for den ældste. Hvis man går en tur ned gennem Koldingsgade der og ser, hvor mange bajer de drikker, så kan man godt sådan blive lidt rystet. Men i den amerikanske ungdomskultur på den internationale skole, der var altså ikke nogen spiritus der, før man er 21 overhovedet. Så vi var nødt til at sende dem hjem i sommerferien og arbejde. I sig selv var det jo mærkeligt på den internationale skole, fordi det var hovedsageligt ret rige familiers børn, der gik der, så de synes, det var totalt underligt, at de skulle hjem og servere is ude i
en klithytte ude i Vesterhavet. Men vi gjorde det simpelthen, fordi de også skulle være normale i forhold til de børn, de skulle vokse op med sidenhen i deres liv. Og det kom det selvfølgelig noget andet ind over, hvordan det er at være dansker, for de var jo stadig danskere, selvom de boede i Letland. En af de ting, som vi erfarede, det var, at man kunne ikke få et frikort, når man boede i Danmark. Og det synes jo, vores piger var ret surt, fordi så skulle man jo betale skat af alle de penge, og det skulle deres kammerater ikke. Indtil der var en kvik hjælper inde på skattekontoret, var det, der fandt ud af, at der var noget, der hed befordringsfradrag. Og hvor var det, du boede? Jeg boede i Riga. Offentlig transportmiddel. Og det virkede. Hun kom ikke til at betale skat. Det var sgu godt. De blev også så gamle, den ældste var konfirmeret, at den næste også skulle konfirmeres. Vi fik en aftale med en præst hjemme i Lønne, en kvindelig præst, Anne, at konfirmationsforberedelsen bestod i, at vi tog hende rundt til alle de trosretninger, vi kunne finde i Riga. Den russisk-ortodokse, her billedet af den anglikanske kirke, den lutheranske, den protestantiske, den baptistiske osv. Og så havde hun nogle mail-korrespondance med præsten, og så skulle hun selvfølgelig konfirmeres. Så der kom en annonce i Nørre Nebel Ugebladet, at Signe Lange Hansen Letland skal konfirmeres i Lønne Kirke. Og der fik vi den dag næsten fuld service på kirken, for der var både en barnedåb og et bryllup og en konfirmation. Det eneste mange var begravet, så har vi faktisk fået fuld service. Det sidste sprang over. Den ældste var blevet 16 år og færdig med 10. klasse og lavede sit afgangsprojekt The Spirit of the Nature. Og på god amerikansk vis, så lærer de jo altså også, at man skal fremføre sine projekter med energi og med at gøre noget ud af det. Og det gjorde hun. Og så blev hun ellers sendt hjem efter galafesten, som jo virkelig er en galafest. De her smukke unge kvinder er alle sammen jo færdige med 10. klasse. Og drengene, det er stadigvæk nogle små røvhuller, der ikke er blevet rigtige til noget. Men tøj har de jo fået på. Vi sender lige hjem på Hov Maritim Efterskole, som er en super efterskole. Og der er altså lidt forskel på at stå i galatøj derovre i Riga, og så sejle rundt med en flok herlige kammerater i deres L23 ude på fjorden der. Så det var vores måde at sende dem ind i, et dansk liv. De fik altså 10. klasse 2 gange. Ikke fordi de var specielt ubegavede, men fordi vi synes det var en god måde at få dem videre på. Det er nummer 2. Signe, hun er også nået 10. klasse og skulle hjem på efterskole, hjem på Hov Maritim Efterskole. Og så har vi jo kun 1 tilbage efterhånden. Og ja, det blev også sådan, hun skulle konfirmeres. Det blev så ikke Lønne Kirke, men Nebel Kirke, på samme måde som den første med at gå rundt og se på trosretningen og så komme videre. Og sådan ser man ud, når man er 16 år og skal flytte hjem for alvor. Man skal flytte hjem på en dansk efterskole, og man har alt sit jordiske pakkenlægger i de der 3 kasser, og er klar til verden. Og forældrene står og kigger, ja, det er så sådan. Jeg kørte hende hjem i bilen, og jeg tror, min kone havde en hård eftermiddag der. Nu vi kun 2 alene tilbage i Letland, og pigerne var i Danmark. Nå. I de år var der selvfølgelig mange helt særlige oplevelser. En af de mest fantastiske oplevelser er den lettiske sangfest, som foregår hver 4 år. Og alt i Letland er der ligesom i en dansk gymnastikbevægelse, Ribams Gymnastikforening og sådan noget, der er der sangforeninger rundt omkring, og synge kan de. Og her, jeg kan faktisk ikke om det er 20.000 eller 23.000 sangere, der står ude i Riga Mesha Park og synger alt deres lettiske nationale stolthed ud over. Det er så bevægende, som man tror, at det er løgn, når man kan høre så mange mennesker, der fuldstændig synger det samme og hører knappenålen falde til jorden. Det er en kæmpe oplevelse. Det foregår hver 4 år, og hvis I nogensinde får chancen for at opleve det enten i Estland, Letland eller Litauen, så er det hele rejsen med. De danser nogle traditionelle lettiske danse, som det bedste gymnastikopvisningshold i Danmark ikke kan gøre bedre. Det er de bare super gode til. De har selvfølgelig også en masse folke og folklore, som man jo dyrker i de her land, som kun har haft nu snart 40 år som en national stat. Det styrker, interessen for at styrke den nationale identitet, og den bliver selvfølgelig dyrket fuldt med, også her, når de er kommet i EU.
Det her er et billede af den nationaldag, hvor de fejrer, at de bliver deklareret. Og damen, der går i midten, som jeg har mødt et skidt gange, er Vera Vicky Freiberger, som blev den lettiske præsident i 8 år. En meget stærk kvinde, som var lettisk, men voksede op i Chicago. Og hun har haft stor indflydelse på den lettiske forståelse af sig selv, som letter, hvad de var i et moderne verden. Og vi har set hende flere gange, og det er en fantastisk oplevelse at se sådan en flok letter komme gående ned af vejen. Deres blomsterkultur, den er simpelthen så fantastisk. De kan bygge blomster op fra skoven for alle mulige. De sælger det, de bruger det alle måder. Det er symbolik på alle måder. Man besøger ikke sin mor uden blomster. Man henter ikke en kunde uden at have blomster med. Man kan lave de fantastiske blomsteropstillinger. Til enhver lejlighed. Selv af simple konvaller ude fra skoven, så er de rigtig gode til det. Og hende her var god, for hendes vægt fik altid en lille blomster også. Den skulle ikke snydes. Og det er tit grin af, det var fint det der. Så det har vi set en masse om. Altså. Isfiskeri. Om sommeren, eller om vinteren, når man ser folk ude på vandet, så siger letter, at nu kommer der snart is. De er simpelthen tosset med isfiskeri. Man kan se på daggevær op, folk der sidder i tusindvis af folk og fisker, som små nogen her. Og de er selvfølgelig alle udstyret i orden. Man har et bord, man har en lille termokande med et eller andet drikkeligt i, og så sådan en lille pirk, man sidder og fisker med. Og de her 3 gutter, de var herlige. Det er ham der står her på, han har simpelthen ikke en pløk i munden. Altså et par store russiske standard jernbriller der, så var han ellers ude at fiske. Han var fint. Vi oplevede også et juletræsshow, selvfølgelig fra Hede Danmark, skal vi jo sælge nogle juletræer. Det var første år, vi var derovre, og jeg havde sådan regnet ud, at de der juletræer, det kunne vi nok sælge. Og det sjove var, at vi kunne ikke sælge alle de små, vi kunne kun sælge alle de dyre. For det er kun de rige russer, der købte noget, og de ville have et, der var 3,5 meter høj. Så det havde vi meget grin med, at få det til at fungere og få ud af en. Vi lavede nogle ture for prins Henrik der, og vores, Peter Skak Olsen, som var dengang formand for Hedeselskabet, og det var også en stor oplevelse for os at komme til at lave det og lave reception for dem og have besøg af prinsen derhjemme i hytten. Og den dag, det glemmer vi aldrig, for det var 9/11. Det var simpelthen den dag, hvor prins Henrik og hans delegation forlod os med lufthavnen. Der gik vi op og tændte fjernsynet og så de der flyver, der var inde i Torv. Og hvis det var kommet en time senere, så havde vi nok skulle beholde et par dage mere, for der blev luftrummet jo lukket. Altså. Så det er en dag, vi aldrig glemmer. Vi var mange år fast indslag i Du Store Verden i Radio Syd med Torben Ønholm, der min kone lavede utallige interviewer og fortalte om, hvordan det gik i Letland. Og det var sådan en gang imellem om søndag formiddag. Og det er der rigtig mange, der har bemærket selvfølgelig familie og sådan. Hvad har vi savnet alle de år? Ost. For man kan ikke få noget ordentligt ost. Det smager kun godt i Danmark. Nej, det man får derovre, det er en intetsigende ost, og som store ostetilhænger, så kan man simpelthen drømme om sådan en vellavet skallingost med det hele, når man spiser sådan en intetsigende madpakkeost i flere år. En anden ting, vi har savnet meget. Humor. Det kan man simpelthen ikke. Man kan ikke føre humor af med nogen i Østeuropa. De forstår ikke, hvad man mener, eller man taler ironisk. Og det gør vi jo som danskere. Så hvis man fyrer sådan et skilt af til dem der, de simpelthen ikke er fat. Og det kan man savne helt vildt, når man er sammen med arbejdskollegaer, hvor man jo på en dansk kultur normalt siger noget. Når du ser fandme godt ud i dag, så mener man, du har været egentlig lavet weekend eller sådan et eller andet. Og det kan man savne helt forfærdeligt en gang imellem. Vi savner selvfølgelig at komme hjem til der, hvor vi føler hjemme, altså Vesterhavet og vores familie. Så efter jeg havde lovet at være der over i 3 år, så blev det jo altså til 10 år og en beslutning om, at vi skulle rejse hjem igen. Det blev vel fordi, at vi synes vi var for langt væk fra vores børn, primært som var i Danmark og så blev danskere. Det var også fordi, at vi besluttede, at vi skulle være danskere. Vi havde været væk i 10 år, og vi kunne godt mærke, at vi havde selvfølgelig nogle meget nære relationer med nogle venner og noget, men der var også mange ting, vi blev mere afdækket af. Vi var ikke med til sølvbrylluppet, vi var ikke med til festerne og sådan noget. Og vi gik og tænkte, os 2 voksne, der var tilbage, eller forældre, vi ville skulle være i nærheden af vores børn. Fordi vi ville ikke være gamle i Letland. Det var ikke et sted, vi ville blive gamle. Og vi havde egentlig ikke lyst til
at være separeret fra dem, selvom arbejdsmæssigt og så videre, så var det okay. Så beslutningen blev truffet på graven af, af vores familie. Vi var godt klar over, at det ville være svært at komme hjem. Og man skal pludselig til at forholde sig til sådan nogle af de her hverdagsting i Danmark, som skat, for eksempel. Tale skat. Man skal gå noget, altså en helt anden lønstruktur. Typisk også et helt andet ansvarsområde. Som skovtekniker er jeg blevet chef for en skovforvaltning. Vi er normalt forskandidater i Danmark. Jeg kunne næppe få det samme job i Danmark. Min kone skulle hjem etablere en slettisk firma, kunne ikke føre videre i Danmark. Så der var meget. Det blev beslutningen truffet i efteråret 2007. Og så ramte krisen jo, ligesom vi satte huset til salg, vi boede i Bordeaux for at se. Riga, som var blevet i de år udviklet til en ret moderne by i centrale Riga med alt, hvad det kunne. Men økonomi, der spurtede derop, baltisk tierøkonomi og vækstrater på 6 og 8%, jeg skal komme efter dig. De får bare sådan en på skallen. De får simpelthen et sammenbrud i økonomien, som er alvorligt. De er stort set bankerot. De er nødt til at låne 7,5 milliarder euro af IMF. Og IMF stiller nogle hårde krav til dem. Der skal skæres ned på centraladministrationen, offentlige lønninger skal ned, og så videre, private byggerier, hele skidtet. 20% lønnedgang, det ramte jo de offentlige ansatte. Politi, lærer, skolelærer, læger og sådan noget. Prøv at tage deres egen indkomst. Folk, skolelærer, skovfoder og sige, fra i morgen får du altså bare 20% mindre. Jamen, jeg har lige lånt penge i euro. Du får 20% mindre. Altså, det er bumhårdt. Det er simpelthen kun muligt. Jeg har hørt en professor sige, det har været muligt i Letland og Uganda og sådan nogle steder, hvor man ikke har en fagforening. Fordi der er ingen fagforening, der virker derovre. Det er en bumhård kur. Det svarer jo faktisk til, at man devaluerede. Man gjorde det bare internt i landet. Man fastholdt valutaens styrke, fordi den er låst til euroen. Men så skar man ned på det andet. Og det er selvfølgelig fordi krisen rammer, men også fordi udviklingen er gået for hurtigt i nogle år. Produktivitet, priser og alt muligt er eksploderet. Baseret på lån, givet primært af svenske banker, som har belånt de private byggerier helt vildt. Huspriserne i Letland steg fuldstændig vanvittigt. Så den boom, der kom, den influerede hele vejen igennem økonomien. Og de er på mange måder, har de lande selvfølgelig været politisk umodne. Jeg har haft ansatte, som har rejst på skiferie til rundt om året. Hvordan har du råd til det? Jamen, jeg har lånt 200 lat til et skiferie. Nå, låner du ikke penge til at holde ferie for? Jamen, det gør de andre. Men selvfølgelig skal de der penge betales tilbage. Så det var en hård kur, og har været en hård kur. I det private faldt lønningerne ofte 50%. Til gengæld er Letland og de baltiske lande jo nu inde i en vækst, fordi man faktisk kom ned, hvor man skulle have været i forhold til det. Men det har været en barstur. Det må man sige. Mange letter er fuldstændig stavnsbundne, fordi de har lån i euro i deres huse og kæmper for at betale tilbage og så videre, så videre. Vi havde besluttet at rejse hjem, og vi rejste hjem. Vi købte et hus i Kolding, efter at have lånt gode venners båd en sommer, hvor vi havde sejlet op og ned af den jyske kyst og kigget på købsteder. Så besluttede vi os til Kolding, selvom vi var meget glade for Sølland af mange årsager. Det var centralt og så videre. Og hun sidder og kigger, måske lidt betænkelig om den skal med, men det kom nu. Så en eller anden novembermorgen, der rullede sådan en lettisk lastbil stille op ad vejen nede i Kolding. Vi kan godt se på naboerne, at der har lige været indbrud og litauiske tyveklægter og polakker. Nu kommer sådan en stor lastbil og sådan nogle lettere. Og de har holdt der hele natten og sovet i bilen. De der gutter der, som øvrigt også dem, der flyttede over, da vi flyttede over. Så de var sgu lidt betænkelige i naboerne der, hvad det var for noget, der skulle foregå der. Men det blev altså til en beslutning om, at vi skulle hjem, og det kom i det år. Og altså nu, ja, sådan så vi ud, da vi rejste ud fra Rendshedegaard mange år tidligere, 10 år tidligere. Nu ser vi sådan ud. Den mindste Marie, hun er lige bliver student til sommer, hun er 20 år og skal ud og rejse og arbejde. Nummer 2 studerer geografi i noget, der, så vidt jeg kan forstå, nu er fusioneret med skov, geografi og
Life København per 1. januar et fakultet, så vidt jeg kan regne ud og høre. Og den ældste har ude og leveret 2 børnebørn, så studerer hun sundhed og næring. Min kone er rejseleder ved Topaz-rejser i øjeblikket i Mallorca. Freelance rejseleder og vandrer. Favoritdestination er nok Skotland, men ellers så er det Mallorca, Korsika og Cambodia og Toskana, tror jeg det er. Ja. Og mig selv, jeg har skovfod ved Hede Danmark tilbage i stort set det samme, jeg har lavet altid. Jeg er stadigvæk lidt ansvarlig for nogle af projekterne i Baltikum, men ellers ganske almindelig hedeselskabsskovfod, der passer hedeskov i det sønderjyske. Jeg har Varde, Esbjerg, Vejen og Haderslev Kommune. Så det jeg laver, når jeg så altid spiller banjo og sejler rundt i en båd i det sønderjyske lortet. Har det så været det hele værd? Ja, det har det. Vi har haft en oplevelse, som har været usædvanlig, og vi kiggede allerede på Mark Twain, da vi tog afsted, at ja, man fortryder bare det, man ikke har gjort. Mere det, man ikke har gjort, end det, man har gjort. Så man skal, hvis man har lyst til det, så skal man gøre det, og så løser det sig sgu nok alt sammen. Så sådan har det været. Sådan var rejsen. Slut. Ja.